Hej og velkommen til Møllers Køkken. I dag har jeg to Hej og velkommen til Møllers Køkken. Hej og velkommen til Møllers Køkken. I dag har jeg to gæsteværter med. Er I søde at komme op? Hej. Goddag. Nå, skal vi tage en navnerunde? Ja, Alexandra. Hej. Og Freja. Yes, Freja Alexandra. Alex, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal lave en kage, godt? Ja, det glæder jeg. Det er Kagefar vil lave i en kageovn. Kagefar vil lave i en kageovn. Ja, men vi laver det i en kop. Er I klar? Lad os starte! Yes, og jeg tøser, I må tage jeres kop. Og det vi starter med, det er at putte smør i den. Hvor smør skal der ind? En god ske, det er Sådan her. yes, lige præcis. Bare rigtig stort. Jeg ved ikke, om det er smør på brugsske, det har jeg altså aldrig prøvet. Og piger, det vi så gør, efter vi har puttet en ske for smør i, det er at putte det i mikrobølgeovnen og smelte det. Yes. Jeg tror, I kan putte det. Piger, nu er jeres smør smeltet, og det næste vi skal have, det er et æg, hvor vi kun skal have æggehvide. Hvorfor ikke gøre det hele? Det skal du ikke spørge mig om i Møllers Køkken, vel? Her er det mig, der sætter spørgsmål. Et æg til dig. Et æg til dig. Og det var kun hvide, man skulle have. Yes. Og et æg til mig. Og hvad gør vi så med blommen? Den smider vi ud. Er du færdig med spørgsmål? Nej, tror jeg. Hvor fanden gør du blommen? Ja, vi skal ikke bruge blommen. Nå, du smider den med ud? Jeg smider blommen ud. Og Freja, hun køber koncentration. Der kommer så meget ud af det. Ja, der kommer en hel kop. Okay, Pia, det handler om nu, ikke? Det er at røre det rigtig, rigtig godt sammen. Hvornår kan man se, at man har røget sådan sammen? Man rører bare. Og jeg synes, det er godt. Det er fint nu. Det næste, vi putter i. Jeg kan godt lide at putte en skefuld bagepulver i, ikke? Ja. Og hvis I har lyst, så kan vi også... Jeg har aldrig prøvet det før. Nye ting. Så kan vi prøve at putte vaniljesukker i, og se om det giver en smag. Nej. Så nok giver det jo en smag, når det er vaniljesukker. Det kan også være det ikke. Det kan godt være, at du ikke kan smage det. Vil I have vaniljesukker i? Det er fint. Vaniljesukker. Vaniljesukker. Hvad for mig? Ja, jeg har en til. Nej, jeg har rigeligt. Vil jeg mere? Nej, mand. Hvorfor er det sådan her? Ja, det ved jeg ikke. Det er bare rigtig klam snotterklatter. Så rører vi! Mit, det ser godt ud, tror jeg. Det er mit faktisk også. Det er ikke så meget snotklatter med nu. Nej. Lad os se, det er fint. Det næste, vi putter i, ikke? Det er kakaopulver. Ja, der har jeg det personligt sådan, hvis man kun putter den her i, ikke? Den hvor man skal koge det eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan man laver det her. Men hvis man kun putter det i, så bliver den rigtig, rigtig stærk. Så det jeg gør, det er at putte en teskefuld. Der var en split. En teskefuld i. Hej. Bare spil på dine gæster. Jeg kan godt lide at spille med mine gæster. Og efter vi har puttet sådan i, så putter vi også lige en skefuld Nesquik i. Skateboard.
Og så rører vi rundt. Okay, efter jeg har puttet det i, ikke? Så skal der også en skefuld mel i. Så, en skefuld. Hold nu kæft på fingrene. Det gør man i et køkken. Det er det, et køkken er til for. Nå, okay. Det troede jeg Og var en noget helt andet. skefuld. Så. Køkken er til sex. Ej, Pia, der skal lige en smule mælk i. Min fod. Så sokken af, Alex. Nej, ikke nu, når vi laver kage. Ikke nu, når vi laver kage. Men Pia, den er sådan set klar til at åbne. Den er flydende. I kan drikke den, hvis du vil. Jeg tror altså, jeg har en splint i foden. Ja, det er brunt. Nå, skal vi sige, at vi kommer tilbage lige om lidt? Ja. Bye! Nå, piger. Jeg har valgt at lave den geniale idé, at hvis man vil være med i Finjas køkken, så kommer der en udfordring. Så skal vi ikke se, hvad Alex har fået en udfordring fra jer? Jo. Ja, så kom op. Ja. Hej. Freja, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal... Jeg tror, at vi skal prøve at teste, hvordan det føles ind i munden med flormelis. Så vi skal en hel skefuld flormelis ind i munden. Er du klar? Ja. Ja, men jeg tror det er nok. Hvad mere? Nej, tak. Jeg tror, det er fint. Yes. Så tager jeg også lige. Det må være fint til mig. Det smager så overhovedet ikke godt. Skal vi gætte ind til Alexandra? Det kan vi da godt. For satan, jeg har fået en sukker nok for i dag. Yes, og det var så Finjas køkken med en lille udfordring, som vi har tænkt os at give til Alexandra. Held og lykke. Held og lykke, Alexandra. Det var ikke sjovt. Ses. Bye. Får jeg vand til? Nå, skal vi bare lave udfordringen med det samme? Reglerne er simple. En ske på det munden, uden vand. Du må ikke spytte det ud. Værsgo og æd. Altså, I pumper lige ud i mig, når jeg bruger sådan her, ikke? Jeg kan ikke førstehjælpe, men jeg vil gøre mit bedste. Jeg laver det om lidt, ja. Det der, det er godt. Det er ikke færdigt der. Så. Og vi siger 3, 2, 1. 3, 2, 1, nu. Prøv at fløjte. Nej! Er det godt? Kan du sige så godt? Det er ret vildt, det var ikke? Alexandra? Nej, jeg ved ikke om. Skal vi komme med det sidste spørgsmål? Er du glad for at være med i Møllers køkken? Ja. Så kan en færdig kage i en kop. Skal vi høre op, den er små.
piger. Jeg er nødt til at stille til det. En ting, jeg plejer at gøre, det er at putte flormelis på, Pia. Det synes jeg er godt. Jeg ved ikke, om I vil først vil smage den uden. Nej, jeg har smagt den. Har du smagt den? Ja. Den er rigtig varm. Næste gang tror jeg, jeg vil putte noget sukker i. Jeg vil gerne få med tom på, hvis den. Altså, min smager chokoladekage. Men jeg kan bedst lide med flormelis. Hvor har du fået med den henne? Så jeg synes, min smager meget godt. Du skal jo tage noget i munden, ikke? Har du sagt noget i munden? Så vi siger tak for den her gang. Det var kage i en kop. Og vi ses i næste uge. Hey, forresten. Hey, Pia, hvad skal du huske at gøre? Hey. Hey, hvad? I skal huske at dele videoen, like videoen, Og del endnu flere gange, og subscribe til mig, ikke? fordi hun er nice. Det er nice. Og masser af swag. Det vil jeg have. Kan vi sige med? Hej, og Hej. Hej. Hvad har vi lært af den her kage? At Finja skal huske for eftertiden, at man lader propper sukker i en kagekop, selvom man ikke siger det, fordi den smager lidt af bagpulver og salt. Hvis I vil lave en kage i en kop, ikke? Så Ja. put... Og hvad med at følge Finjas råd? alt skal jo følges. Bare put sukker i kagen, okay? Vi ses næste gang i Finjas køkken. Farvel!